ledes Evelyn Malmberg. Og program 3, Olaf, ledes Carla Ekstrand. Program nummer 4 er desværre udgået. Bonjan er nu på banen og er på vej til at spille rundt. Det er en helt korte distance i dag på 250 meter. Det er selvfølgelig fordi det er nogle kortbenede små grønninger, der skal løbe. I rækken har vi den hvidtklædte Picasso. Derefter kommer med sort bluse og hvid hue. Nummer 2 Ballerina. Og den tredje i rækken er den hvide pony Olaf. De små ponyer er under starterens kommando til Le Boutique Boulou Mini Derby. Så er det lige ved at være over. Og starten er gået til Boutique Boulou Mini Derby. Hurtigt ud er program nummer 1 Picasso, der tager en klar føring fra start. Efterfulgte nummer 2 Ballerina. Men det er nummer 1 Picasso, der suser ned mod målstregen. Kæmpe reddet af Attila Bukarejster, og vinderen bliver med program nummer 1 Picasso. Så er der nummer 2, som bliver Ballerina, og på tredjepladsen fik vi Olaf. Saya kamu itu,